Jeg hader alt støj. Og støj er noget mig. Og hører jeg det, bliver jeg noget så sur. Jeg bliver noget så vred, når folk slår sig ned og bare siger, at det er her, de bor. Må det være slut? Det er helt forbudt. Se blot det skæve skur. Det gør mig noget. Sur. Jeg hader tegnerier med farver og papir. Jeg hader, når folk de hygger sig. Sur. Jeg hader tegnerier med farver og papir. Jeg hader, når folk de hygger sig. Sur. Er du altid sådan? Ja. Vi skal nok få dig gjort glad igen. Så skal vi spise. Hvad skal vi have? Hammerkoteletter.